Jamen, så velkommen tilbage, og lad os tage fat på det, som er præsenteret som dagens emne. Og det er jo stadigvæk med udgangspunkt i bogen her, Kristus er opstanden, og det er annonceret, at vi tager afsæt i det kapitel, der hedder Menneskets guddommeliggørelse. Guddommeliggørelsen er jo et specifikt ortodokst begreb, og guddommeliggørelsen, menneskets guddommeliggørelse, det er en proces, som finder sted i kirken og ved kirken og med kirken. Og den guddommeliggørelsen er vores befrielse fra syndens og ondskabens magt, og derfor vil jeg godt begynde med noget lidt andet end bogen her, med lige at skitsere, hvad er det, synden og det onde. Det onde, som synden jo er et udslag af. Hvad taler vi om her? Selve begrebet synd og selve forestillingen om det onde, det signalerer jo en specifikt kristen problemstilling. Og med det mener jeg, at for den klart tænkende ateist, så er det onde jo blot og bare et aspekt af en generelt herskende absurditet med meningsløshed. Og for den måske lidt mindre klart tænkende idealistisk indstillede ateist, der er det onde blot det foreløbige resultat af en endnu ikke afsluttet, en mangelfuld måde at organisere samfundet og universet på. Men for en kristen betragtning, så er det sådan, at ingen af de to ting kan gøres gældende for alt, kristen forstået. Alt, hvad Gud har skabt, er godt. Og Gud så alt, hvad han havde gjort, og se, det var så godt. Så står der i første Mosebog. Og det betyder, at den kristne forståelse ikke kan regne med eller indkalkulere nogen antigud eller nogen modstander, altså en eller flere selvstændige naturer, som skulle være Guds modpart i al evighed. Og ikke desto mindre, selvom det forholder sig sådan, så bliver vi jo i fader vor ikke blot fri os fra det onde, men vi siger fri os fra den onde, og det gør vi netop for at understrege og præcisere, at den, der gør ondt og ansporer til ondt, det er en personlig magt. Og det betyder, at der ikke eksisterer noget det onde som abstrakt begreb i og for sig. Ondskaben har ikke nogen essens, ikke noget eget iboende væsen. Det onde, det består i et oprør mod Gud, står i en manglende lydighed, om man vil, og det onde er derfor i sit væsen altid udtryk for en personlig holdning. Og dermed så er vi ved syndens, det onde, vi kunne sige historisk systematiske skema. Mennesket, Adam og Eva, manden og kvinden, de var i deres natur bestemt, de var disponeret for at kende og elske Gud. Men de valgte ulydigheden, de valgte synden, de valgte det onde, fordi de blev fristet til det af slangen. Slangen, som jo er, kender alle beretningen, slangen, som jo er et andet navn for Satan eller Lucifer. Vi får for vidt her at komme ind på englenes natur, inklusive Satans og englenes natur, som er en anden art end menneskers. Men det rækker at slå fast følgende, at mennesket blev lokket, skråstreg, narret, skråstreg, fristet, hvordan vi nu vil udtrykke det, af en frafaldende engel, lokket til ulydighed imod Gud. Og lokkemaden, det var en appel til stoltheden, det var en appel til ønsket om selv at være Gud, der og nu, i stedet for at skulle modtage guddommeliggørelse af Guds nåde, i stedet for at vente og modtage guddommeliggørelsen i rette tid, så at sige. Og to,
det var og det er frivilligt, knyttet til den fri vilje, at mennesket lod og lader sig dominere af Satan. Beretningen om syndfaldet, det viser med al tydelighed roden til al synd, nemlig den stolthed, som manifesterer sig som et oprør imod Gud. Og et grundvilkår, kunne vi sige, for det jordiske liv, det er da, at vi har valgt synden via en forvanskning, en forvanskning af Guds løfte. Mennesket er kaldet, er skabt til guddommeliggørelse, men slangen fordrejer og misbruger Guds bestemmelse. I skal blive som Gud. Sådan hedder det jo. Sådan siger Satan, og det er jo ikke helt løgn. I skal blive som Gud. Det er så at sige i den sammenhæng en halv sandhed, som er så meget mere ødelæggende, som den søger at erstatte den ydmyge modtagelse af Guds nåde med stolthedens selvhævdelse. Og det udvikler sig hurtigt. Adam, vi kender beretningen naturligvis, Adam tager ikke skylden på sig, men peger på Eva, og peger jo i sidste ende på Gud selv, som den skyldige kvinden, som du satte hos mig, gav mig af træet, og så spiste jeg. Hvordan svarer Gud? Adam. Og Adam frasiger sig altså med det ansvaret, men jo dermed også friheden, og hævder, at Gud selv har ført ham til synden. Men med synden kommer forgængelighed og død. Hvis du spiser det af, skal du vist dø. Sådan hedder det. Men det særlige ved Guds straf, det er, at den ikke er en straf i almindelig betydning, men snarere en vej, og den eneste vej til frelse. For det er bedre i koncentrat. Det er bedre, at mennesket går igennem døden til det nye liv, end at vi i al evighed skulle forblive i ulydighedens og stolthedens bedrag. Guds straf er, kunne vi sige, snarere en pædagogisk foranstaltning med det sigte, at mennesket ikke i al evighed skal være fanget i Satans garn. Så døden fra dette jordiske liv, det er den sidste, den yderste, men nødvendige jo, det er Guds plan for at frelse menneskeslægten, som er faldet i fristelse. Så menneskehedens historie, vores historie, er således frelseshistorien, og den historie fremtræder for os i tre perioder. Den første periode, det er forberedelsen til frelserens komme til den verden, og den strækker sig fra Adam og Evas fald, fra syndefaldet, som vi kender det som, derfra, og så til bebudelsen. Det er den første periode i Guds frelsesplan. Den næste, den anden periode, den strækker sig fra bebudelsen og så frem til pinse, og den omfatter Herrens liv på jorden, blandt mennesker, frem til Kristi himmelfart, frem til udsendelsen af Helligånden. Og den del af frelseshistorien, den er karakteriseret ved, at mennesket, eller menneskene fortsat ikke har nogen aktiv rolle. Det er alene Kristus, som ved sit liv, sin opstandelse og sin himmelfart udvirker menneskets frelse. Og med pinsen, ja, så kommer vi ind i den tid, som vi befinder os i nu. Der begynder frelseshistoriens tredje periode. Og den er først og fremmest karakteriseret ved, at vi mennesker med Helligåndens virke i den enkelte og i kirken, at vi i frihed må tilegne os Helligånden i den forstand, som den hellige Serafim af Sarov taler om det, når han siger, det kristne livs formål er den fulde og hele tilegnelse af Helligånden, hvilket er et andet ord for menneskets teosis eller guddommeliggørelse. Og den tilegnelse, den finder, som jeg sagde indledningsvis, sted i kirken, hvor mennesket nu i frihed og af sin fri vilje, vi understreger det,
åbnes muligheden for samvirke, for synergi med Guds nåde. Så kirken er altså det konkrete sted. Kirken er den levende organisme, hvor mennesket guddommeliggøres gennem hele sit liv, men først og fremmest gennem de hellige mysterier ved deltagelse i kirkens rytme af bøn og faste og fest. Og dermed siger vi noget helt afgørende om, hvad et menneske er. Og vi siger også noget helt afgørende om, hvad der er meningen med livet efter ortodox forståelse. Vi skal folde nogle ortodoxe tanker om guddommeliggørelsen ud en smule i hvert fald, og det skal vi i første omgang gøre med afsæt i en ikon, som jeg ikke har haft mod til at tage ned ad væggen, men det er denne her. Frem ikonen, som afbilder vores Kristi forklarelse. Hvis vi tager udgangspunkt i, hvert år, den 6. august, så højtidligt holder den ortodokse kirke netop forklarelsen på Tabor bjerg. Og Markus og Matthæus og Lukas, de tre evangelister, de beretter alle sammen om begivenheden. Og ved liturgien på festdagen, der læser vi fra Matthæus en del af beretningen, og det lyder sådan her. 6 dage derefter tog Jesus, Peter og Jakob og Johannes med sig op på et højt bjerg, hvor de var ene. Og han blev forvandlet for deres øjne. Hans åsyn strålede som solen, og hans klæder blev hvide som lyset. Markus beretter med et andet ord om hændelsen, men det skal vi ikke hæfte os ved. Forklarelsen på bjerget, den har en særlig placering som en af kirkens, den ortodokse kirkes, markante festdag. I modsætning i hvert fald til den lutherske folkekirke, hvor man ikke tillægger den højtid nogen vægt. Mit indtryk er, at det heller ikke er noget, der er fremtrædende i den romersk-katolske kirke, men jeg modtager korrektioner. Det er en festdag. Det er jo så ikke helt det samme som, at alle kommer, eller højtideligholder, når kirkerne er fyldt med den dag. Det sidste tør jeg ikke rigtig udtale mig om egentlig. Jeg kender den, altså den betyder noget for mig, og det er en festdag. Ja. Og helt hvor populær den så er, det pas. Den manglende opmærksomhed på den her højtid, i hvert fald i dansk folkekirke og i de protestantiske miljøer i det hele taget, så vidt jeg ved, skyldes jo, at netop den højtid markerer et fremtrædende tema i ortodokse tænkning, nemlig Kristi forening af guddommeligt og menneskeligt. Og det skyldes også, at Kristi forklarelse af hans transfiguration på Tabor bjerg viser frem mod den guddommeliggørelse, som man jo har i mange kristne miljøer vanskeligt ved at forholde sig til, viser frem mod den teosis, som efter vores opfattelse er det kristne livs dybeste sigte. Og den erfaring, som apostlene Peter, Jakob og Johannes de gør på Tabor, den er eksemplarisk. For den viser os, kunne vi sige, i et lynnedslag, det kristne livs sigte og mål, som er mødet med og identifikationen med den utilslørede, den strålende, den ikke længere, kunne vi sige, forklædte Kristus. Det møde, som er en foregribelse af teosis, en foregribelse af guddommeliggørelsen, som er målet for alle os, der befaler os selv, hver andre og hele vores liv til Kristus for Gud. Og hvordan er det? Eller hvad betyder det, jeg her har sagt? Jo, den guddommelige virkelighed, den trænger i glimt på Tabor, og strålende glimt trænger ind i apostlene, så altså i vores menneskelige verden. Kristus viser sig for os på Tabor og bjerg i al sin herlighed, og han viser os samtidig, hvad vi skal blive. Kristi menneskelige legeme fremstår på Tabor og bjerg, forklaret lysende,
det uskabte, det evige, det guddommelige lys, stråler i ham og ud fra ham. Og det er om den Kristi stråleglans, om dette uskabte lys, at evangelisten Johannes skriver, lyset skinner i mørket, og mørket fik ikke bugt med det. Og det er om det samme guddommelige lys, som Kristus selv taler, når han siger om sig, se, jeg er verdens lys, den der følger mig, skal aldrig vandre i mørke, men have livets lys. Og apostlene, ja, I kender beretningen, og det ses også på ikonen, ikke sandt? De falder næsegrus ned foran den strålende Kristus, grebne af frygt. De tumler ned ad bjerget, de dækker øjnene for Guds stråleglans. Men, og det er det afgørende, så vidt de kan bære det, så spurgte de tre apostle på Tabor bjerg, den guddommelige natur stråleglans, de spurgte Gud, de spurgte Gud, søndens evige, den tidløse herlighed. Vi kan her hæfte os ved en parallel mellem, hvordan Gud viser sig for Moses på Sinai bjerg i mørket, og hvordan ved Kristi komme, ved Kristi virke blandt mennesker, at der er det altså vendt om til, at apostlene i modsætning til Moses skuer Kristus i al hans strålende herlighed. Og det er vores opfattelse i den ortodokse kirkes faste overbevisninger, og ender de i håb, at alle i kirken er kaldet netop til det, kaldet til, bestemt til at skue Kristi herlighed, til at se ham, som han er. Vi kan, for at trænge lidt dybere ind i tankegangen, citere uddrag fra højtidens kanon. En kanon, det er jo en forklarende liturgisk tekst. Og kanon til Kristi forklarelse på Tabor er af den hellige Johannes af Damaskus. 700-tallet er vi i. Og et uddrag lyder sådan her. Et uddrag af den hellige Johannes af Damaskus kanon. Du åbenbarede dig som en overjordisk ild, der ikke fortærer lægemet, da du viste dig for Moses og apostlene og Elias, Herre, du som er en i to fuldkomne naturer. En overjordisk ild, der ikke fortærer lægemet. Den knytter denne tekst an til, eller den associerer til, som vi kan høre, måske til den erfaring og tro, som formidles i beretningen om Moses. Moses foran den brændende tornebusk, og om Elias i ildvognen, og erfaringerne af den guddommelige ild, der sætter det skabte i brand, oplyser det uden at fortære det. Den ild, som renser og oplyser uden at ødelægge. Det er det, som Nelly Johannes af Damaskus her peger på. Og lidt længere frem i Johannes af Damaskus kanon, der lyder det sådan her. Med usynlige hænder skabte du fordom billedet, mennesket, undskyld, skabte du fordom mennesket i dit billede, Kristus. Nu har du fremvist den oprindelige skønhed i det menneskelægeme, du formede. Du har åbenbaret det ikke som i billede, men som du er i dig selv, ifølge dit væsen, du, som er både Gud og menneske. Slut på citat, og her hører vi hos Johannes af Damaskus jo ekkoet af den teologiske grundidé, som igen og igen stikker hovedet frem i ortodoks tænkning. Det gælder Guds billede i det skabte menneske. Det gælder forestillingen om en vekselvirkning. En vekselvirkning, et samvirke, en synergi imellem Kristus, Gud på den ene side, og os, det skabte menneske, på den anden. Så vi kan foreløbigt konkludere, at på Tabor bjerg, der skuer disciplene, og jo vi med dem, ikke noget, der er os væsensfremmede. Tværtimod, vi får
et strålende glimt af Guds herlighed. Og den herlighed, Guds herlighed, den er ikke hverken fremme eller udvendig i forhold til det skabte menneske. Den er, sådan som vi netop har hørt det her hos Johannes af Damaskus, den er en del af det skabte menneskes oprindelige skønhed. Oprindelige skønhed. Ved forklarelsen aner vi, som sagt, i et blændende lys, hvad det er, evangelisten Johannes, han stiller os til udsigt og i udsigt i den passage fra hans første brev, som lyder sådan her. I elskede, nu er vi Guds børn, og det er endnu ikke åbenbart, hvad vi engang skal blive. Men vi ved, at når Kristus åbenbares, skal vi blive ham lige, for vi skal se ham, som han er. Det lyder det i 1. Johannes brev. Så jeg kan blive. Det, som vi skal lægge mærke til, det er, at alle de tre, videre skal lægge mærke til, det er, at alle de tre såkaldte synoptiske evangelier, Matteus og Markus og Lukas, at de peger på en bestemt begivenhed. De peger på snarere en bestemt ordveksling, som går forud for, at apostlen og jo vi med dem tages med op på Tabor Bjerg og får lov til at skue Kristus i sin herlighed. En ordveksling siger, at det drejer sig om en samtale, som går umiddelbart forud for beretningen om Tabor Bjerg. En samtale mellem Jesus og disciplene, hvor Jesus spørger disciplene, men I, hvem siger I, at jeg er? Og hvor Peter så svarer på alles vegne, du er Kristus, den levende Guds søn. Hvad er forbindelsen? Hvad er forbindelsen mellem Peters svar og Kristi forklarelse? Jo, det er, at for at skue Kristi herlighed, og for selv at få delt deri, så er den første betingelse, at vi bekender Kristus som den levende Guds søn. Det gælder apostlene, sådan som det berettes om det i evangelierne. Og det gælder alle mennesker. Samtalen, hvor i den nævnte ordveksling foregår, hvem siger I, at jeg er, du er Kristus, den levende Gud, så den samtale, den indgår, eller den slutter, den er en del af en samtale, som slutter med, at Jesus siger til apostlene, sandelig siger jeg jer, der er nogle af dem, der står her, der ikke skal smage døden, før de ser menneskesønnen komme. Menneskesønnen kom i sin herlighed. Så med disse betragtninger om guddommeliggørelse, om mennesket i Kristi billede, og tankerne om vekselvirkning mellem Kristus og os, ja, der har vi indledt en tankerække om meningen med det kristne liv. Hvad er meningen med det kristne liv? Er der en på forhånd given mening, eller er det sådan, at hvert menneske suverænt skaber meningen med sit eget, sit individuelle liv? Ortodoks kirke og tro svarer både og. Hvert menneske, hver af os er en enestående skabning, der er så at sige kun en af hver. Og sådan skal vi hver især finde vores personlighed og vores karakter. Men samtidig er det sandt, at der er et grundmønster, som er fælles for alle mennesker. Og det grundmønster, det er, at meningen med livet, meningen med, at vi er skabt, det er, at vi skal komme til og ligne Kristus. Meningen med livet, det er, at vi skal opnå Kristi lighed. Som Grundtvig så udmærket og præcist formulerer det, selvom man jo ikke er ortodox. O, Kristi lighed, du skænker vort hjerte, hvad verden ej ved. Umiddelbart kan det synes måske, at der kan ligge en indbygget selvmodsigelse i at sige, at vi som mennesker både er enestående hver især, og samtidig hævde, at vi er stillet over for et fælles vilkår, at meningen med vores liv er
og arbejde hen imod kristelighed. Men når vi ser på skaren af de hellige helgener gennem tiderne, blandt hvilket jo Guds moder Maria er den fremmeste. Når vi ser på skaren af de hellige, som allerede i dette liv har nærmet sig opnået kristeligheden, ja, så opdager vi, at de er svært forskellige indbyrdes. For helligheden giver sig unikke udtryk hos hver enkelt. Det menneske, der er vokset til kristelighed, er samtidig blevet fuldt og helt sig selv, og er blevet netop den person, som fuldt og helt er dannet efter Guds vilje. Sagt med andre ord, at være Kristus lig, det er det samme som at være fyldt af Helligånden. Jævnfører også den hellige Serafim af Sarov, som vi citerede lidt tidligere. At være fyldt af Helligånden, som udgår fra Faderen, og som Kristus sender os, hvor vi viser os vej og leder vores skridt. Og når, det er jo for de fleste af os en teoretisk situation, men når der ikke længere er nogen som helst konflikt mellem det enkelte menneskes vilje og vej, og så Helligåndens vilje og vej, ja, der er målet nået. Og der er vi der, hvor vi kan sige med Paulus, det er ikke længere mig, der lever, men Kristus lever i mig. Så kristelighed, jeg gentager det, det er det kristne livs projekt, perspektiv. Og projektet, det har det teologiske navn, som vi har sagt nogle gange, teosis, guddommeliggørelse. Og det er grundlæggende, dette begreb, ortodox kristen tro og lære, som vist nok dermed adskiller sig både fra katolsk forsoningslære og også fra luthersk retfærdiggørelseslære. For begge de sidste nævnte her, de hæfter sig jo fortrinsvis i hvert fald ved Guds tilgivelse over for det af synden trælbundne menneske. Og de hæfter sig ved den frifindelsesdom, kunne vi sige, der udløses af det. Men guddommeliggørelsen har et andet fokus. Et fokus, som vi beskriver som en gennemgribende forvandling. En gennemgribende forvandling, der finder sted med mennesket, når det kommer Gud nær og forenes med ham. Guddommeliggørelsen udspringer dybest set fra den ortodokse tro af Guds oprindelige plan med skabelsen. Alt som er til alle universets elementer, hele skabningen, er bestemt til fællesskab med Gud. Skabningen i sin helhed er ment som en teofani, en åbenbaring af Guds herlighed. Og frelse, ja, det består derfor ikke alene i, at Gud lader noget gå for ret i forhold til menneskers overtrædelse og frelse. Frelse består i altings genoprettelse, sådan som apostel Peter prædiker om i apostlens gerninger. Verden består ikke alene af mennesker, men af alt, der er til, og mennesket er ikke ene om at være berørt af syndfald. Vi tror, at vi lærer, at hele skabelsen er blevet underlagt forgængeligheden, men vi tror også, at alt er bestemt til at forvandles fra forkrænkelighed til herlighed, sådan som det hedder i Romerbrevet. Og vi tror, som før nævnt, at mennesket har en afgørende rolle i den skabningens forvandling. I syndefaldet har vi revet alting med os. Verden er blevet til noget, som vi oftest misbruger og lægger øde, men ved Kristus. Og i hans kirke, der har vi fået den opgave og det ansvar, er der at bære skabningen frem for Gud. Vi er blevet sat til at medvirke til igen at samle alt det skabte i kærlighedens fællesskab. Så menneskets frelse er på den måde forstået knyttet til hele skabelsens frisætning. Først skal vi mennesker blive Guds børn, og ved det nye menneske skal hele skabningen sættes fri fra forgængelighed, sættes fri og få del i Guds herlighed, altså blive guddommelig gjort. Apostel Paulus udtrykker det på den her måde. Skabningen venter i inderlig længsel på, at Guds børn skal åbenbares.
som hedder det i Romerbrevet. Guddommeliggørelsen, altså denne gennemgribende forvandling af mennesket og alt det skabte, det er en proces over tid. Vi taler ikke om en frifindelsesdom en gang for alle. Vi taler snarere om en gradvis forvandling af hele vores måde at være til på. Og forvandlingen, ja, den finder ikke sted automatisk eller ubevidst. Den finder heller ikke sted, og det er afgørende vigtigt, den finder heller ikke sted imod vores vilje. Tværtimod, frelsen den er ortodoks forstået altid resultatet af et bevidst, frivilligt samvirke mellem menneske og Gud, en synergi mellem Gud og menneske. Den tanke, hele den her tankegang, som jeg har kredset om at mennesket skulle forvandles, skal forvandles til kristendommen, den virker nogle gange provokerende på ikke-ortodokse kristne, som forstår det på den måde, at ortodoks teologi vil gøre mennesket til Gud. Men det er naturligvis en misforståelse. Det var det, vi allerede talte om ved syndefaldet, ved slangens fristelse af Eva og Adam. Der er ikke tale om nogen ophævelse i guddommeliggørelsen. Der er ikke tale om nogen ophævelse af den evige forskel mellem skaber og skabelse. Mellem Gud og menneske. Mennesket kan aldrig blive, og er ikke bestemt til at blive, og skal ikke blive Gud af væsen eller af natur. Men af Guds nåde, og ved samvirke med Gud, kan vi mennesker få del i de guddommelige egenskaber eller energier. Og den forvandling af skabningen er det, at i hvert fald den ortodokse teologi kalder for guddommeliggørelse eller helliggørelse. Og i den ortodokse kristne forståelse af, hvad et menneske er, så er det altid, den guddommelige bestemmelse i den menneskelige natur, der udgør fundamentet, som er i forgrunden, så at sige, i fokus i den teologiske tænkning. Den ortodokse teologi lægger helt afgørende vægt på Guds billede, sådan som vi jo hørte helt fra begyndelsen i 1. Mosebog, der er skabe mennesket i vores billede, så de ligner os. Og i den dobbelte formulering, billede og lighed, der indlæser kirkens fædre, en dynamik, hvor billedet, helt fra begyndelsen, så at sige, fra Guds skabelse, billedet udgør et potentiale til vækst, hen imod guddommeliggørelsen, hen imod teosis, og hvor så ligheden udgør den fulde skue af den guddommelige herlighed, udgør tilegnelsen af Helligåndens nåde. Og det kristne liv, sådan som vi lever det i kirken, ja, det er derfor en rejse. Det er en aldrig ophørende rejse, en bevægelse og en vækst, en evig udfoldelse af det guddommelige herlighedens potentiale, som Gud skabte os med, og som vi satte over styr ved syndefaldet. Menneskets bestemmelse, menneskets væsen, menneskets natur er rettet mod tilegnelsen af kristelighed. Og synden, som vi udgør et indviklet og tungt vejende sæt af forhindringer for vores vækst. Synden er ikke desto mindre i en vis forstand noget ydre. Det vil sige, at synden er ikke i sidste ende konstituerende for mennesket, selvom det ofte kan se sådan ud. Synden er ikke konstituerende for mennesket. Konstituerende er Guds billede, det billede, som vi er skabt i. Så tror jeg, at det er værd her. Ja.